Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til en ny video på min kanal. I dag laver jeg en gaming video, og jeg har fået en computer hjemme hos min far nu. I dag skal vi spille et spil, der hedder Brawlhalla, og det er virkelig fedt. Jeg anbefaler det. Eller jeg vil virkelig gerne anbefale det til jer. Og jeg går ind i det her, der hedder Offline Play. Trykker jeg på den, så trykker jeg på den, der hedder Tournament. Det er nummer 3 ind i den her. Trykker på den. Så er der forskellige skins eller karakterer, som man kan vælge. Jeg anbefaler gerne Hein eller robotten. Det er sådan 2 af mine yndlingskarakterer. Eller sådan 2 af de virkelig gode. Eller det er i hvert fald ja. Det kan jeg se dernede. Hvis I kan se det. Hernede. Der jeg tager på mit stativ. Hvis I kan se det, så er der en rød hej hernede. Og det er ikke mig. Jeg er heroppe. Jeg er den blå hej. Og skråt ned for mig. Eller skråt for mig ned. Eller ned. Skråt ned. Der er den røde hej. Og skråt op. Nej, ikke på den måde. Skråt op, ikke på den måde, men der er den blå hej. Og det er der, hvor jeg er. De forskellige commands, det er normale commands, udover at hvis man trykker på W, så hopper man. Og hvis man trykker på S, så croucher man, eller så så er man i hvert fald klar til et powerangreb. Eller så er man i hvert fald klar til et angreb nedad, hvis man kan det. Og man trykker C for at starte sådan her tournament. Og jeg har det allerede varmt. Jeg er ikke i gang med at spille. Oj. Det er det virkelig sjovt, og jeg vil rigtig gerne anbefale det for de fleste af jer. Altså dem, som selvfølgelig spiller skydespil og sådan noget sværslåsspil. Det er hvad jeg mener. Hvor ja, der. Jeg kigger bare lige på kameraet nu, om I kan se det. Det kan I godt. Og det er så bare en lille smule lyst, men sådan er det. Jeg kan ikke gøre for, at det er så lyst. Ikke andet end at sætte min telefon tæt på. Men i dag holder den lige på mit nye stativ, jeg fik sidste uge. Det var sidste uge, altså 23. Og jeg håber, mange af jer har haft et godt nytår og rigtig mange gode julegaver. Og der var lige nogen, der kastede en granat efter mig. Og hvis man højreklikker på musen, så kan man charge op til et superpower. Se, det var lige mig. Jeg har en. Jeg svømmer. Ej, hvad? Det skal jeg lige teste over. Ja, den er god på det her svær. Nej, what? Det vidste jeg ikke engang selv, at den kunne, den her. Godt. Det vidste jeg ikke engang selv, at den kunne, den her. Ej, man laver noget nyt hver dag jo. Ej, hvor lækker. Oppe i højre hjørne. Jo, det er højre. Oppe i højre hjørne, der kan man se, hvor mange liv man har. Man kan kun have 3, og så tæller den ned. Så snart man har 0 liv, så kan man sjovt nok ikke være med mere. Og hvis ens bar den bliver rød, ligesom min er, eller ligesom Heinz er, ligesom min karakter er, og jeg har karakteren. Hvis den karakter, den bliver ikke karakteren, ikke selve karakteren. Men hvis et barn under karakteren, den bliver rød, så er der en virkelig stor chance for, at man dør. Se selv. Min bar, den bliver rød, eller mørkerød i princippet. Nej, ikke i princippet. Glem altså ikke. Men den bliver mørkerød, og så døde jeg. Og jeg har et tip til jer, hvis I skal spille det her.
bare lade være med at kigge for meget deroppe. Jeg ved godt, det er lidt lang tid siden, jeg har lavet den sidste YouTube-video. Jeg har simpelthen ikke haft tid. Men der sprang jeg lige en bombe. Så prøver jeg at græntesvær. Og som I kan høre, så er jeg lidt snottet. Og jeg har også lavet en nakken, men ellers så er det fint nok. Boom. Der bliver lige kuldt ud over. Og de to, der er sidst tilbage, det er dem, der går videre til finalen, skulle jeg så sige. Nej, det er ikke dem, der går videre til finalen, det er dem, som går videre til næste runde. Og så fortsætter det 2 runder ind til finalen. Så er det jo selvfølgelig den første, så er det selvfølgelig den første, der vinder, der får lov til at have førstepladsen. Boom. Nej, jeg er ikke Stenman, jeg er Hein. Jeg hedder Mako inde i det her spil. Eller bare selve karakteren hedder Mako. Karaktererne hedder en masse forskellige ting. Jeg har haft en, der hedder Dusk og alt muligt. Jeg har haft en, der hedder Dusk. Så har jeg haft en, der hedder Mako. Det er den her. Så har jeg haft en, der hedder... Det kan jeg ikke huske. Ej, okay. Jeg har haft masser af forskellige karakterer. Jeg har endda haft en piratkarakter. Jeg har endda spillet med min storebror herinde, og der var nu ja. Der er en tiger-karakter, der er en høj-karakter, så er der en stenmands-karakter, I guess. Og så er der også nu skal jeg lige huske det. Og så er der også en robotkarakter. Og der er alle mulige andre. Der er en vampyrkarakter, som jeg lige har kæmpet imod, og der er alt muligt andet. Kun 35.000. Det er lidt, hvad jeg plejer. Det er mindre, end hvad jeg plejer for. Nogle gange plejer jeg at få 85.000. Dejligt. Jeg vil også gerne give et shout-out til en af mine YouTube-venner. Jeg vil også gerne give et shout-out til en af mine YouTube-venner. Han hedder Villas. I kan gå ind og tjekke hans kanal ud. Det er bare en af de spil, som ikke kan slå nogen andre, synes jeg selv. Ligesom min storebror viste mig det her spil, så er det her bare været en af de absolut yndlingsspil, jeg har. Nej, han brugte mit yndlingsvåben imod mig. Og ja, min yndlingsvåben, det er dem her. De her små våben, der ligger rundt omkring. De her små våben, der ligger rundt omkring, og det er sådan nogle, man kan samle op via venstreklik eller C. Tak. Den sprang mig lige i luften. Og jo mere man bliver skadet, eller jo mere man får slag, tæsk, som nogen der vil sige det. Jo mere man får tæsk, jo mere bliver ens bar rød, og jo større er chancen for, at man dør som nummer 1. Min bar er orange, så det betyder, at jeg har normal chance for at vinde. Der er en, der er gul. Er der en pige, der skal have tæsk? Der skal med bly? Jeg tager nej! Øv. Oj, nej, der kørte jeg lige en lille bitte. Oj, det kunne faktisk blive en skidegod strategi hedder det. Nu bare gemme sig under jorden. indtil man er over ved sit bytte. Og så slå til. Ja, det hjælper faktisk en del det her.
Og det gode ved at have sådan en karakter her, som der kan svømme under, eller som bare kan vade under, fødderne på en, det er, at at man kan stikke af fra andre folk. Ja, det er det, jeg skulle til at sige. Jeg beklager, jeg lige skulle lære den her lille bitte Mega Fest. Lige gav en lille smule tæsk. Bare lige sådan lidt. Hey, giv mig min. Giv mig den! Så går jeg ned i graven med den. Ej, okay, selvfølgelig gør jeg det. Nej, jeg missede. De der, nogle møtrykker, som dem har, det er bomber, eller det er rettere sagt landminer. Dem kan man ikke spille der i luften af. Jeg er ikke særlig god til at forklare sådan nogle spil her, men det går rimelig godt efterhånden, synes jeg. Men ja, det hjalp faktisk. Det hjalp faktisk en del. Nej, jeg skal ikke dø. Godt. Herregud. Nå, fedt. Man har både et nedadslag, hvis jeg kan kalde det, og man har også et opadslag, hvis jeg også kan kalde det. Man har i hvert fald også sådan, at man kan ja. Jeg har ikke lavet YouTube i lang tid, det er det, jeg prøver at sige. Ja. Du skal give mig den der bombe, skal du? Eller jeg eksploderer dig? Ja, det gør jeg sgu nok alligevel. Undskyld. Det gør jeg så nok alligevel, så. Hey, giv mig min bombe tilbage. The Macro. Jeg prøver at lave det der lille smart attack på mig. Pist. Ej, jeg kunne ikke tro. Jeg er skrald til at ramme med de her karakterer. Jeg er virkelig dårligt til at bare ramme normalt med sådan sværd eller bue eller sådan noget. Jeg er normalt bedre til at ramme i nogle overlevelsesspil. Boom. Og ja, jeg er stadig kajen. Er det småt? Ja, det er småt. Ja, pis. Undskyld. Ja, tak! GG. 45.000. Nej, jeg runder ikke op på 200 eller 1000. Jo, jeg tror lige, jeg kunne slå mig rekord. Jeg tænker, efter en tournament fight, så kan jeg tage en 2v2 fight, hvor jeg er sammen med nogen, og hvor jeg er mod nogen. Jeg er sammen med en og mod to. Giver det mening? Jeg har en teammate plus mig, det vil sige 2. Det giver ikke engang mening for mig. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det. Jo. Hvis man bliver delt op i hold på 2, og man kun er 2, så er der jo 4 personer jo. Mig, en anden og 2 andre. Så, hvad var det? Så vi vil dele op i 2 hold. Drenge mod pigerne eller sådan noget. Eller blandet eller sådan noget. Det er i hvert fald 2 ved 2. Altså 2 mod 2. Fik dig. Jeg skal lære at behandle hegnet pænt, ellers så kan jeg love jer for, at der kommer fisk på menuen. Hvor sejt, mand! Jeg kan faktisk... Nej,
Nej, what? Det vidste jeg ikke engang, den kunne. Og hvad sagde det? Der er en masse ting, jeg ikke ved om det her nu. Jeg var lige ved det der. Au, det er jo faktisk pænt ondt. Jeg tænker mig at sige ret meget. Boom. Nej. Og når jo mere test man giver, jo større chance har man for at vinde, eller få flere penge. Eller få flest points. Det laveste jeg har fået, det er sådan 20.000 eller sådan noget. Man har også 3 hobby i det her spil. Så hvis nu man står i en virkelig nødsituationsknibe, så kan man heldigvis hoppe og bruge højre knap klikken. Så kan man også lige få en lille boost opad. Så hvis nu at man får brug for det. Bup! Øvers. Ja tak, jeg fik ham i det mindste. Ja tak! Nej! Jeg er helt travlt med at holde øje med kameraet, og jeg ikke styrer mig selv. Nej. Ja, game. Anden plads. Præcis 100.000, der har jeg aldrig nogensinde oplevet før. Jeg får præcis det tal. Har jeg aldrig oplevet. Sølv? Det er da ikke helt klart. Jeg ved ikke, om I kan se det, men prøv bare lige at tage mit kamera ud og se tid. Så lige vise det. Sådan. Så skal jeg lige sætte kameraet i. Det er altid noget bævl, hvad jeg nu sætter det her til. Nok fordi jeg aldrig har prøvet det før. Nej, det var ikke slut på videoen. Jeg skal spille noget andet. Indie Ball havde jeg stadigvæk. Jeg går op i toppen, der hvor det står play. Så tager jeg den, der står 2v2. Og så vælger jeg en karakter. Nu prøver jeg robotten. Og synes den er god. Jeg vil gerne have haft min normale farve. Og lige her i starten, der er det som tournament. Hallo! Nej! Jeg skulle have taget en Mako. Så... okay. Nej, jeg er imod min yndlings... jeg er imod min yndlingskarakter. Og imod min egen karakter. Det var mærkeligt. Ej! Piraten skal fuck mig ikke skyde på mig. Eller hakke i mig. Hui. Au. Hui. Ja. Hey robot, jeg har en hønerpluk med dig. Fik. Nej. Det var ikke mig. Hey robot, jeg har en hønerpluk med dig. Ej, au, det gjorde faktisk ret ondt. Hey dig, du der. Det gjorde faktisk ret ondt. Vil du være sød eller være? Men modstandere, vi kan have hinandens træk. Så det bliver jo fantastisk. Intet problem jo. Sygt. Bup, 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 boom. Hvad?
Kan man forstyrre et angreb? Der er mange ting, jeg ikke ved, her. Tak. Nogle gange kan man godt blive blændet lidt, hvor man er henne og hvorledes. Og hvordan og hvorledes. Om det er en selv, der bliver rykket ned i kløften, eller... Nej. Nej, det var min teammate, der døde der. Jeg kan godt det uden ham. Ja, så døde jeg. Det siger jeg bare. What the cool. What the heck? Alle andre end hegn er blå. Mako. Nå, men nu prøver jeg lige Mako en gang. Bup. Jeg elsker seriøst det spil. Hey, det var min, det der. Det var min, nu kan jeg ikke huske, hvad den hedder. Nå. Jeg har ikke særlig meget pladser. Nå, jeg er faktisk med ham, eller hvad? Og hvis man puster de der rør, så kommer der en mærkelig lyd, og så tilkalder man en ånd. Eller der. Jo. Hallo, jeg skal fokusere på, at jeg gør så fantastisk. Og det er egentlig ret svært, når du spørger mig ad. Nej. Jeg skal op. Nej. Jeg hader at lave den der stemme. Og den går ondt i halsen. Ja tak. Nej, den skulle have siddet fast. Nej. Som jeg sagde i starten, det er et virkelig sjovt spil. Og jeg anbefaler det gerne. For alle dem, der ser med. Det var måske en dum idé, jeg droppede den der. Jeg skal have den der flisbånd af. Skal jeg have den her? Boomerang, der var den. Nej. Tak. Nej, hvad? Gå med dig. Gå med dig. Hey, dumme dig. Nu går du altså din vej. Ja, så døde jeg. Perfekt. 2 piger mod drenge, som jeg sagde i starten. Så døde. Drenge mod piger. Nu sagde jeg jo, der måske kommer til at ske. Eller sagde jeg ikke, men... Hvad level er den? Kom lige. Level 1. Fedt. Hvad level er den nok om lige? 7.
Story. Her er en story, der kommer gjort en masse forskellige ting. Jeg er bare lidt træt. Altså, ja, der er han ikke. Jesus. Bare lige i gang med at se på noget. Sejt. Effekter. Ej, hvor er det sejt, den der ilddrag. Men jeg tror, det var det. Jeg tror, det var alt for det for denne gang. Jeg håber, I nød det med, og vi ses på i næste video. Hej hej.